Louis er lidt speciel. Men snart får han nogle nye venner, som er meget specielle. Jeg håber sandelig, du ved, hvordan man samler den igen. De findes altså. I vil tilintetgøre dig. Nej, vent. Det ved vi da ikke, hvordan man gør. Det ved han jo ikke. Wow. Vi er ude efter at få fingrene i hendes lubidubi. Hvad? En lubidubi massage med dræt. Det her er din sidste chance. Der er kun 13 lubidubier tilbage. Kun 13? 12. 12! På en farlig mission. Ved deres utrolige evner. Skabe utrolige problemer. Det kan du godt lide, hva'? Ja. Hvad sker der her? Vær cool, baby. Giv mig lidt mere af det der. Lut. I 2018. Nej, min skoleinspektør. Vi kan ikke gøre ham. Ja! Vi ved jo ikke, hvordan man gør. Mød Louis' skøre nye venner. Jeg er rengøringsdamen. Nej, jeg er rengøringsdamen. Helt sjovt. Vi skulle aldrig have taget til den her planet. Og helt fantastisk eventyr. Louis! Sådan en lille snotunge skal gøre mig til grin. Louis er ikke en freak. Han er en rigtig pioner. Kan du overhovedet flyve den her tingest? Jeg er da fløjt noget, der er meget svært. Se det løgn, Louis. Hvad står der? Mok. Ja. En halvjævne. Hvad? Og kom her, din. I biografen til sommer.